Der er en, der hacker. Hva? Hit parade. Hvad så, Vidors? What's up? Jeg løber nu. Okay, jeg løber nu. Nej! Hvad? Okay, jeg falder bare ned. Nej, hvad sker der? Jeg falder bare ned. Der, okay, der er mange, der falder ned. Jeg smøffer. Du er lige under mig, Chuck. Du er lige under mig. Vi er lige ved siden af hinanden. Vi skal den her vej. Vent, jeg er lige ved siden af dig. Nej, det her er sådan noget korrupt noget. Når jeg kommer ind. Når jeg kommer ind. Hvad? Jeg bokker. Please. Jeg smøffer. Og nu rammer vi bolleren. Ja, det her er free kvalt. Det er sådan en easy map. Og hvis man ikke kvalder for det her, så er man bare... Hvad er man, Chuck? Hvad er man? Som en dog shit. Oh, chop, chop. Okay, hvad? Hvad sker der? Er vi sammen i lige ved siden af hinanden? Hvad sker? Nej. Nej! Nej! Jo! No! Oh. Oh. Ja, ja, jeg faldet som nummer 38. Oh my god. Se ham ud til venstre. Oh my god, mand. Ja, er det mig, der er over dig lige nu? Chop, jeg faldet som nummer 38, tror jeg. Jeg kan være lidt som, jeg ved ikke, top 20. Jamen, vi har fået et heart attack. Oh my god, jeg troede, vi var free kvalet, og så kommer der bare... Altså, det var lige ved at gå fra sig, det der... Please, sig mig, sig et map. Altså, sig et team, altså, jeg kan få noget carry. Hey. Det er det her. Jeg skal bare følge efter andre. Skal vi bare følge efter andre? Ja, ellers skal jeg huske. Nej. Vi går efter selvfølgelig, hvis vi vinder gamet, så... Vi håber selvfølgelig, vi vinder vores game. Det er bare fuldstændig. Hvad sker der? Så okay, det her, det okay. Du husker, det er banan lort. Er det andet? Hvad bliver det? Det bliver det andet. Jeg kan ikke huske nogen ting. Pineapple, oh. Top. Vent, hvad? Pineapple, hvordan her? Er det her en ananas? Hvad? Wait, what? Jeg føler bare efter folk. Jeg kan ikke huske nogen af tingene. Hvem har et lækker skin på? Jeg følger efter en indian. Jeg tror, han er styr på det. Ej, hvad? Folk skal åbne mig? No. Oh. Men hvor mange dør i den her? Hvor mange taber den her? Ej, jeg tror, hvis du overlever den her runde, så er du gået videre. Jeg holder fast i den her lilla en indie. Følg mig, Chuck. Nej, jeg husker den her. Se nu, gutter. Det er ikke det. Let's go, Chuck. Ej, der var en, der faldt ned. Ja, nu er vi kvalet. Right? Ja. Let's go! En runde, Chuck. Er det vigtigt? Let's go. Nej. Chuck, du har dårlige minder for den her. Jeg ved, hvad jeg ikke skal gøre. Det er i hvert fald på de der trampoliner, altså... Prøv lige at tage smutvejen, eller hvad? Ja, jeg troede, man kan tage smutvejen, fordi alle tog smutvejen. Jeg tror, jeg skulle have mistet dig. Der er blinket. Jeg starter sgu ikke det mig igen. Er du syg kineser-røven? Okay, smøffer. Jeg smøffer. VP? Alum her. Oh my god, jeg gik over på ens hoved. LOL. Hoppe her. Jeg kom op på ens hoved, Chuck. Nej, jeg kan ikke time det. Du skal jo time det, Chop. Nå. No. Jeg hoppede lige lidt op på en T-Rex hoved og blev boostet. Døde du? Ja, jeg døde. Der er noget, jeg ikke 14... falder på den her. Der er noget, jeg ikke falder på den her. Ja. Ser du mig? Ja. Ja, du kvælder den her. Den er gratis. Vi mindre, du bliver bugget ud af mappet. Falder jeg på fjerde plads? Yes, sir! Let's go! Men det er map her. Lad os se. 14 tilbage. Det kunne enten være sådan en, hvor det er, man skulle finde vej. Ellers er det bare finalen. Men hvis det er finalen, så er det... Please, vær hexagon. Det er fodbold! Så er det kun syg i finalen. Oh my god, jeg hader fodbold. Du må bare være Ibrahimovic. Nej! Oh my god, de scorede. Jeg siger til dig, gul taber altid. Hvad griner du af? Ja. Er I faktisk taber, når I laver stillemål? Nej! Jeg tror, det var forkert hold, du giver skyde efter. Score! Ja! Ja! Lo. Kom nu, 2-1. Nej. Du kan jo ikke alene stoppe den her bold. De har jo én målmand. Ja, det er jo skandaløs. Altså, det er skandaløs det her, mand. Oh my god. Oh, what? Altså. Der er ikke en chance. Du faldt selv ind i målet.
Altså, jeg hader fodbold. Der er bare chancen på det. Jeg tror du, vi kommer... Altså... Ja, Tof, ja. Bare ja. Altså, tror du, vi tror, at vi går ind i dag? Ja, bare ja. Det er med bolde igen. Det er, du er god med bolde. Åh, ja, jeg er virkelig god med bolde. Men er du gul eller blå, grøn? Jeg er blå, så vi vinder faktisk, fordi gul taber altid. Hvad nummer er du? Jeg er 1478 igen. Der er en, der hacker! Der er en, der hacker! Der er en, der hacker! Hvad? Der er en, der hacker! Hvad? Hvad? Det er jo Zuma, hvad sker der? Hvad? Hvor er han? Han hacker! Hvad? Han flyver igen. Hvad laver han? Hvad? Nej, hvor du syg. Men det hjælper ikke engang, det der hack vi der. Vi møder en hacker i Fall Guys. What? Kan man rapporte eller hvad? Han flyver. What? Hvad sker der? Alle folk, de var sådan, what? Ej, umuligt. Jeg ved, at det her, der er ved at møde en fucking hacker. Og det er sådan, han har to kills. Han har to points. Let's go, vi kvaldede mod en hacker. Hacker var vist på Team Rød eller sådan noget. What? Altså. Ej, ej, ej. Det er ham der hacker. Det er ham den røde der med den der hjelm, der hacker. Ej, for ja, ham skal jeg spæk. Ham skal jeg spæk. Ham skal jeg spæk. Altså. Jeg ved ikke, hvad det her er. Altså, what? Men er det finalen, vi synes der? Nej, det er ikke finalen. Ej, ej, prøv at se ham. Nu står meget stille, han er kold. Ja. Yeah. Nej, han bukkede igennem. Han flyver. Ja, jeg siger. Han sidder... Ej, ej. Ej, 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 så møder han. Nej. Oh! Oh! What? Hvad sker der, gutter? Hvordan er jeg stadig i live? Ej, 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 ej. Ej, hvad sker der? Ej, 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 ej. Altså, jeg tror, han er mindst 100 winsom der. Det skyder med, at man ikke undrer mig. Holy shit, mand. Det er umuligt at vinde over ham. Vand du? Nej, ja, hvad ja, jeg er kvældet, men stadigvæk. What? Nu er jeg om Vitus vinder, eller er det hackerne vinder? Åh, oh, det er spændende Vitus vs. hacker. Ej. Nej, du har tabt den her, du har tabt den. Han kan flyve, han kan flyve. Oh my ja, god, mand. Jeg ser spæk hackeren, Ja, du har tabt, Jeg er kold. Jeg tæller. Jeg gælder det som et win, hvis der jeg kommer på andenpladsen. Der er kold. Ja, han flyver. Gør han? Eller hvad? Ja, han. Ja, han flyver bare. Ej. Eller hvad? Det. Han kommer bare bare alle ned nu. Ej. Nej. Jeg tror ikke han flyve op. Oh, jo, det kan jeg godt. Ja. Ja, easy kvalt for ham. Easy kvalt for ham. Det er kvalt, Top. Det er det finalen. Nå. Easy win for ham, easy win for ham. Hvorfor hæver du på ham, Chop? Han flyver bare op! Nej, hvor er du sygt! Han bevæger sig engang, han er bare over en mand. Nej, hvor er du sygt! Kan han bare stå stille i luften, eller hvad? Ja, men han gør det ikke så lang tid. Og det er dig, Vitus. Du chiller. Hvorfor går du på dem? Altså, jeg ser ham bare under at udrydde alt det jet. Ja, yeah, han køber en nu. Det er dig og ham, Vitus mod en hacker. Hvem vinder? Det er dig og ham, Vitus. Nej! Oh my god, så taber jeg til en hacker. Ej, gutter.